det er rigtig rart at få lov til at lære mere om musik. Altså vores lærere er virkelig dygtige og virkelig kompetente, synes jeg. Vi lærer helt vildt meget. Går i dybden med numrene, sådan. Ja. Det er tre sanger, to guitarister, en pianist, en bassist og en trommeslager på hver hånd. Og så har vi, altså, så er der sådan andre jobs hen af året, ikke? Så har der været plejehjem, og så har vi spillet på, så spiller vi nogle gange til åben hus arrangementer på skolen, ja. Og vi spiller til afslutningsfesten og introfesten og sådan nogle ting. Det er rigtig fedt, og jeg lærer rigtig meget af at gå her i hvert fald. Det er helt vildt. Jeg har lært rigtig, rigtig meget.